vil I gerne have en episode 3 af det her, så må I skrive det ned i kommentarfeltet. Der var i hvert fald rigtig, rigtig mange, som var... Hej, gutter og gutter, velkommen til Shoveling Simulator. Eller er det Snow Shoveling Simulator? Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, så er vi endnu en gang inde i det her simulatorspil, hvor vi skal have... Hvad hedder det? Smålødder.